starter du ikke bilen? Det skulle jo være så nemt. Men det er det ikke. Nå? Helst det, du bliver ved med at fortælle dig selv, før du sætter den ind i bilen. Så hvorfor virker det ikke nu? Du ved udmærket godt, hvorfor. Det gør vi begge to. Men så snart du sætter dig i det sæde, så ryger alt snakken om, hvor nemt det er ud af vinduet. Og efter at have siddet og stirret på rattet i 2 minutter, så stiger du ud af bilen og får Kim til at køre derhjemme. Hold nu op. Nej, jeg vil ej. Det er fucking ydmygende at sidde her og blive lamslået af en bil. Jeg er pisse træt af det. Og ved du også af det? Selvfølgelig er jeg det. Men hvad vil du have, jeg skal gøre? Så snart jeg sidder mig her i det sæde, så kan jeg ikke lade være med at brække mig selv. Det var jo ikke vores skyld. Der var intet, vi kunne have gjort for at forhindre det. Kom. Jeg skal overvinde det her. Skal jeg gøre? Kom nu. Du kan jo godt.